Velkommen til Engtoften 19 her i Tofterup. Prøv lige at se det her dejlige køkkenalrum. Du har altså 203 kvadratmeter bolig på stueplanen og første salen, og så har du 107 kvadratmeter kælder. Her i stueplanen er der altså gulvvarme alle steder, undtagen inde i det ene værelse. Men prøv at tage et kig med Geir, så ses vi senere. Nu har jeg taget et kig på boligen, og vagt det her jeres interesse, så kontakt mig 75 32 15 55. Det er Morten fra EDC Domus. Hej.